Jeg spørger to kasser fra dig og man of the match, men du ser alligevel ikke helt tilfreds ud her bagefter. Kan du sætte et par ord på 3-3-kampen? Der er mange, der skete mange ting. Det var både en optur for os og bestemt også en nedtur. Jamen det var ganske forfærdeligt, at de skal score det sidste mål. Vi dominerer fra start til slut, og de har vel ikke 4 afleveringer i træk ved jorden på noget tidspunkt. Men altså, det er dumt der, så vi lukker dem ind til sidst, eller lader dem score, og at de får den dødbold, det er for dumt der, så ja, men der er masser af positive ting, det må vi tage med os om. Der går rigtig lang tid fra straffesparket bliver fløjtet til, at du reelt skal score. Det var meget, når du har tænkt, inden du sparker? Jamen, jeg er lidt nervøs, det er mod min gamle klub, og den er jo vigtig. Den gør jo, at vi kommer foran, og jeg tænker også, at hvis jeg scorer der, så vinder vi også den kamp her. Men sådan skulle det ikke være, og ja, det var ærgerligt. Der er alligevel nogle gode ting at tage med til næste uge. Er der et par ting, du kan fremhæve? Jamen, der er mange ting. Altså, for først så spiller vi fantastisk fodbold i perioden. Vi er gode, vi bliver rigtig gode til at holde i bolden. Vi skaber mange chancer. Altså, jeg tror alene, jeg har 5-6 forsøg der. Og det er positivt, at vi skaber så mange chancer nu. Det er vi begyndt på, og så har vi jo en kæmpe moral på det hold her. Vi er bagud 2-0, og det ser sgu lidt sort ud. Men så kommer vi fantastisk tilbage, og det skal vi tage med. Når nu der lige er gået nogle dage, og skuffen har lagt sig, så er jeg sikker på, at vi godt kan bruge noget af det til noget.